skal altså på skiferie. Ja, du. Og jeg hedder Peter Brækstorff. Jeg kan jo ikke tage alene med jer til Norge. Vi kan da ikke blive hjemme. Stakkels far. Holiday. Halløj. Hvad så, onkel? Har du de nye skimer? Ja, ja. Det var dem, Ingvar Stenmark startede på. Hvem, onkel? Onkel er farligt. Tænk engang. En hel uges ferie. Og hvad? Det er et fedt sted. Husk nu, børn, at vi har aftalt, at vi ikke må kaste med sne. Hold da helt kæft. Det er simpelthen løgn. Så er vi her fire. Hun smadrer vores ferie, hvis hun bliver. Så må hun ligesom sørge for, hun skrider, ikke? Der er sket en fejl. Jeg har fået det forkerte værelse. Hvis vi bliver taget, så er det i hvert fald direkte hjem med politieskort. Vi skal bare passe på onkel. Irene? Jamen, hils på den sidste gentleman på planeten. Ej, nej, det er det. Hold kæft, det er ud af en dårlig tog. Hej, børn! Ej. Kom. Halløj. Jeg er ikke sikker på, at onkel kan holde hovedet koldt i den tynde bjergluft. Nå, børn! Så er det tid! Lad som om ikke kender Min søsters børn i sneen.